Hej og velkommen til denne vejledning omkring OneNote til brug ved Randers HF og VUC. For at koble dig på OneNote skal du gå ind på din foretrukne browser, altså Explorer eller Google Chrome eller Firefox. Herinde skal du skrive onenote.com og gå til denne side. Nu kommer du så ind på en side, hvor du har mulighed for at logge på. Her vælger vi op i højre hjørne og trykker log på. Og vi vælger at logge på med en arbejds- eller skolekonto. Igennem skolen har du faktisk også en skolekonto, som er opbygget af UDC og dit kursistnummer @randershfvuc.dk. Jeg prøver at logge på med mit kursistnummer og skriver @randershfvuc.dk. Når jeg trykker videre til adgangskode, hopper den over på en ny side, hvor jeg igen skal logge ind. Jeg logger nu ind igen med UDC, mit kursistnummer, går ned til password og skriver UDC og min fødselsdato, altså de første 6 cifre i mit CPR-nummer. Jeg logger på og kommer nu ind til min notesbøger. Jeg vælger at tage historie B, fjernundervisning, fordi det er knyttet til. Og jeg kommer nu ind til min online version af min notesbog, som min lærer har lagt ud. Og jeg kan se herovre i venstre side, at der er noget indholdsbibliotek, hvor der er en masse forskellige ting om faget og de forskellige emner. Der er et samarbejdsområde, og der er mit eget område hernede. Jeg vil gerne have den her online version til at synkronisere over i mit program, der ligger på computeren. Men først så skal jeg lige sikre mig, at online-versionen ved, hvad program den egentlig skal åbne de her filer med. Så jeg går ned i start og skriver standardprogrammer og vælger standardprogrammer. Her scroller jeg ned og finder angive standarder efter app. Det her det er vist på en Windows 10 maskine, så det kan være, det ser lidt anderledes ud, hvis du bruger en ældre version af Windows, eller hvis du bruger en Mac-computer. Over i venstre side her går jeg til OneNote 2016, som er mit program på computeren. Det kan også godt være, at du har 2013. Vi anbefaler, at man har i hvert fald 2013 eller 2016. Og man kan jo så hente en gratis version af Office-pakken igennem skolen. Det ligger der også en vejledning til på hjemmesiden. Nå, jeg vælger her OneNote 2016 og benyt dette program som en standard. Bagefter trykker jeg OK, og det kan jeg lukke, og den der kan jeg også lukke. Nu ved OneNote Online, at den skal åbne de her filer i mit OneNote-program. Så jeg kan gå til redigere i OneNote herop, trykker, og jeg tillader, og jeg trykker ja. Lige om lidt, så får jeg mulighed for at logge på her igen. Det skal jeg gøre. UDC, mit kursistnummer, @randershfvuc.dk. Det her det er en indgangsforestilling. Det er for, at den kan finde ud af, hvor den egentlig skal gribe fat i tingene henne. Jeg trykker næste. Kommer igen til den her login-side. UDC 28735, som er mit kursistnummer. UDC og min fødselsdato. Og jeg logger på. Lige om lidt, så ændrer min konto sig heroppe. Og min notesbog begynder at tikke ind herover lige om lidt. Der kom den.
Jeg synes, man får en god visning, hvis man dobbeltklikker her på sit fag, da man får sådan en mere stifinderstruktur. Så jeg har jo mit indholdsbibliotek, mit samarbejdsområde og mit eget område hernede. Inde i indholdsbiblioteket er der jo de forskellige emner, læreren henviser til. Vi har en masse faner heroppe, og vi har nogle sider ude i højre side. Nu står den jo og indlæser, så den har ikke helt grebet fat i alt indhold, der lå fra OneNote online-delen. Men nu kan jeg altså begynde at arbejde i OneNote, og næste gang jeg vil have fat i den her notesbog, så skal jeg egentlig bare gå ned og starte mit program hernede. En god ting er lige at højreklikke hernede og fastgøre til proceslinjen, så er du fri for at rode rundt i computeren og for at finde det igen. Vi kan se, der kommer nogle opgaver ind her til Tyskland emnet. Så altså dit bibliotek herovre, nogle faner og nogle undersider til den fane. For at koble nogle flere notesbøger på, kan du gå tilbage til din browser. Den kan vi lukke, den har vi jo fået koblet på vores historie. Vi trykker tilbage. Og vi trykker igen delt med mig. Og nu vil jeg gerne have koblet min matematik A fjernundervisning på, så jeg gør det på samme måde. Åbner min matematik A i online versionen. Den kom der. Trykker redigere i Microsoft OneNote. Og jeg trykker tillad. Og jeg trykker ja. Der kan lige gå lidt tid, inden den bliver synkroniseret. Og nogle gange skriver den, at den ikke svarer. Bare lad den køre, for den skal nok svare på et tidspunkt. Der kommer min matematik A fjernundervisning. Og igen samme opbygning, der er et indholdsbibliotek, et samarbejdsområde, og jeg har mit eget område. Så nu begynder den at stå og synkronisere, så det kan komme ind. Man kan se synkroniseringen med det der grønne ikon, der er her, at den står og synkroniserer. Og på samme måde, hvis jeg gerne vil have min sidste notesbog ind, tilbage til online-versionen, og under delt med mig, kan jeg jo synkronisere den sidste. Online-delen her kan man jo altid tilgå ved at gå ind på onenote.com og så logge ind, som vi gjorde helt i starten. Jeg vil gerne have den her ned i mit program. Og den står og synkroniserer. Der kom den, så jeg scroller ned og har min psykologi B notesbog her. Igen samme opbygning med de forskellige faner og indholdsområder. For at det ikke skal rode for meget, kan man jo altid lige slå dem ind, dem man nu ikke bruger. Godt, det her kan jeg jo egentlig bare lukke og lukke. Næste gang jeg så skal tilgå min notesbøger, kan jeg egentlig bare gå til min OneNote her, og så er jeg automatisk på, og notesbøgerne bliver automatisk synkroniseret op til skyen, hvor tingene ligger. Jeg er stadigvæk på med min konto her. Hvis der er problemer, så kan du søge hjælp inde på vores hjemmeside, inde på randershf.vuc.dk. Der er en, der hedder fokusister, alt om IT, eller ind under fjernundervisning.